Vi skal finde kvadratroden af 100, og jeg skal det lige lidt større. Tegnet, det ligner et flueben, det betyder kvadratrod. Kvadratroden af 100. Når det er skrevet op på den her måde, betyder det den positive kvadratrod. Hvis I ved noget om negative tal, så ved I, at der også findes en negativ kvadratrod, men når symbolet ser sådan her ud, betyder det den positive kvadratrod. Lad os tænke over, hvad det her egentlig betyder. Vi skal finde det positive tal som ganget med sig selv giver 100. Hvilket tal ganget med sig selv giver 100? Hvis vi prøver os frem med 9 først, så ser vi at det kun giver 81. Hvis vi derimod ganger 10 med sig selv, så giver det 100. Normalt kan man springe den her mellemregning over, men lad os bare tage den med alligevel. Man kan nemlig også skrive det som kvadratroden af 10 gange 10. Kvadratroden af et tal ganget med sig selv er bare lige med tallet selv. Det er bare lige med 10. Kvadratroden af 100 er 10. Man kan også skrive det som 10 i anden. Man kan skrive det som 10 i anden, hvilket er lige med 10 gange 10, hvilket er lige med 100.